Her i Danmark er vi verdens førende land inden for grøn energi. Der er blevet bygget flere tusind vindmøller. Vi har fået øjnene op for, hvor vigtig grøn og vedvarende energi er. Vores idé om en bæredygtig fremtid har vi holdt fast i. Det hele ser ikke så sort ud, som det tidligere har gjort. Vi bor i verdens bedste land, og det skal vi blive ved med. Men verden forandrer sig hele tiden, og det er ikke nok, at vi bare følger med. Os danskere bliver nødt til at gøre, hvad der er bedst for Danmark. Hvad vi mener er bedst for Danmark. Og det er der mange bud på, hvad er. Selvom vi er på rette spor, er vores miljøproblem blevet så presserende, at vi ikke længere har den luksus kun at bruge første prioritetsteknologi som vindmøller og solceller, men at vi også bliver nødt til at arbejde med teknologier, der gør en forskel på et andet niveau. Atomkraft er blandt andet et af svarene. Hvis vi skal have styr på CO2-udslippet i det tempo, vi skal for at nå det mål, vi har sat, så bliver vi nødt til at bruge rigtig mange forskellige løsninger. Blandt dem løsninger, der ikke er det umiddelbare førstevalg, men stærkt nødvendige.